Ja, hej, så får I lige en rundtur af lejligheden. Se, her kommer vi ind i indgangen. Vi har vores barnevogn her, men I kan have andre ting stående. Der er lige når man kommer ind til venstre, der er et kosteskab, hvor man kan have alverdens ting. Og der er også plads, der er også lidt plads ovenpå. Og så er der plads til sko og så videre. Og så er der her til højre et stort klædeskab. Også igen, de går hele vejen op, så er der masser af plads til jakker, sko og diverse andre ting. Der er et lignende inde i soveværelset, som jeg viser om lidt. Til venstre er der så badeværelset. Det er til en lyset. Det er så smart, at der er en vaskemaskine, der også er tørretumler i. Og så er der et bord ovenpå. Vi har pusleplaster, men I kan jo have andre ting. Og så er der et skab ovenover. Og så er der vasken med 2 skuffer, som der også er, jeg tror det nederste skuffer, der er strøm i, hvis man skal bruge til hårdtør. Der er også strøm hernede under, der er også lys, man kan tænde dernede. Og så er der badet, eller brusebadet, som er de her sådan nogle moderne døre, som man også kan tage ind af, så er der lidt mere plads, når man er ude. Og så bare et toilet. Og så har vi køkkenet. Det er alt sammen Siemens produkter, så der er køleskab, en induktionsovn og mikrobølgeovn, og så er der en lille opvaskemaskine, som lige passer til 2-3 personer. Ellers er der masser af skabsplads der øverst op, og også skuffer og så videre hernede. Så er det for køkken, går vi ind i stuealrummet, og der er spisebordsplads her, eller det har vi, I kan jo have hvad I vil. Og så er der en sofa, eller stueområde, og med tv. Og der er jo, i lejen er der jo inklusiv internet og tv-pakke. Og så er der sådan en lille mindre altan, der man lige kan sidde med en lille skærm eller noget på. Det går så herud. Okay. Og så har vi soveværelset herinde. Vi har rykket sengen helt ind til siden, men det er fordi vi har en krybbe der, men ellers kan man have det i midten, så der er plads på begge sider. Og så har I igen et stort skab med masser af plads igen til tøj og hvad der nu ellers er. Okay. Jeg tror det var det.